Der er lidt is på vandet, så vi gad ikke kaste anker, vi smækkede den bare ind i isen. Og så har vi bare stået af. Og nu skal vi ellers bare på jagt. Det var lige 500 meter ind over isen. Kom ind i land. Og nu er det tid til snesko. En lille halv time på fjeldet. Tydelige rensdyrspor. De har gået og skrabet og spist lige for nylig. Har lige set. For lidt siden så sporene. Og så lige stoppet op her. Fik lagt mig i stilling. Og så kommer han frem lige derovre. Han ligger lige der. Her ligger han så. En fin 4-års tyr. Lige til stor nok til at jeg selv kan bære den. Men faktisk en ganske fin opsats. Det er dejligt at gå på rensdyrjagt i Grønland. Der er kun én, der kan få kødet og dyret med hjem. Og det er jægerne. Så er vi ved at være tilbage. Rensdyret er herom. Datsi kommer hjælp. Så skal vi ombord på skibet og have en kold øl.